Dagens kamp her på Hancock Arena slutter desværre med et 4-0 nedad til Fredericia. Men vi skal lige have en snak med vores kampens spiller, som endnu en gang blev Thomas Santos. Og Thomas, en tung kamp og kom igen. Ja, det er sgu lidt tungt ud fra resultatet. Vi kollapser lidt i anden halvleg, efter vi spiller en rigtig, rigtig god halvleg, hvor vi målmanden, han har jo seks redninger, klasse redninger. Så det er klart, at vi står med en dårlig fornemmelse lige nu, følelse. Og du har selv et par chancer også, som ja, du får afsluttet fantastisk godt på den begge to, men han viser også ekstraordinær klasse på de to redninger, han har af dine, kan man sige. Ja, det synes jeg også selv. Det er meget, meget godt taget, begge to. Så det er selvfølgelig det er uheldigt, men vi skaber chancerne, og så er det jo op til os selv, om vi vil score på dem, og det får vi så ikke, det får vi ikke gjort i dag, heller ikke mig. Og hvis vi kigger på ja, de to halvleje, så er de vidt forskellige, men det er klart, at man kommer ud til en anden halvleje og føler, at man er godt med i kampen, og så er det svært at holde gnisten og gejsten op, når man får den der dukkert jo. Ja, altså efter han, Argon der, han scorer til 2-0 langskud, så er det klart, at det er godt sparket ind jo, men så falder vi lidt sammen, og så lige pludselig, så er de scoret 3 mål på 12 minutter. Og vi ligner jo kejler derinde på det tidspunkt, men vi går egentlig ud til anden halvleg og tænker, altså nu skal vi fandme ud og komme igen, fordi vi har haft de chancer, og spillet har været godt. Men så, ja, det går jo så ikke lige, som vi havde planer om i hvert fald. Så det er ærgerligt. Og hvis vi tænker sådan lidt, vi har jo rigtig mange kampe tilbage nu, så det er jo ikke fordi sæsonen er slut. Men hvad tænker du sådan, hvad er det vigtigste nu i forhold til at komme videre? Vi spiller hjemme mod Hobro på fredag igen jo. Ja, det er jo klart, at der må være en 8 point op til 10. pladsen der. Og det er selvfølgelig det er mange point, men der er mange kampe igen, og vi giver ikke op, det ved jeg. Jeg kender alle spillerne. Men det er jo klart, at stemningen, det er jo naturligt, at når det går dårligt, så bliver der dårligere stemning. Men jeg er sikker på, at vi nok skal tage fat i os selv, og så bare træne godt og videre til næste kamp, fordi der er ikke andet at gøre. Godt, Thomas. Men tak for det her. Vi kigger frem på fredag, så håber vi, at det der kommer. Ja, det håber jeg også selv. Eller gør det.